Jeg gik på biblioteket. Jeg er simpelthen halvdelen af min barndom tilbragte jeg på biblioteket. Jeg elskede bøger. Jeg elsker bøger. Jeg læste mig igennem alt. Da jeg var 16, der havde jeg læst samtlige af det her kvindesagslitteratur, som var hip i 80'erne, og som det som regel var kvinder på mellem 40 og 50 år, der læste. Men det var så tilfældigvis de bøger, der var på den her pigeskole, jeg boede på, og Karen, som var min pædagog på skolen. Nogle af de bøger, hun stak mig. Så jeg læste alt. Og jeg gik så også på biblioteket for at finde ud af, hvad jeg skulle blive. Og mit eneste kriterie, det var, at jeg skal have en uddannelse, hvor jeg har et job, hvor jeg kan tjene nogle penge og være uafhængig. Det har nok været det vigtigste i min voksne tilværelse, det er at være uafhængig. Og mine mænd i mit liv har hadet mig for det, fordi at jeg har været så bange for at give slip. Og lade nogen have indflydelse på, hvordan jeg har det. Så det blev polit, fordi det var der, arbejdsløsheden var lav, og livsindkomsten så helt okay ud. Og da jeg så blev færdig som 24-årig, så tænkte jeg bare, okay, nu kan jeg så vælge at få et job i centraladministrationen eller en kommune. Og det synes jeg egentlig lød lidt kedende. Helt tilfældigt samtidig, så var der, mens jeg skulle søge jobs, så faldt jeg over en jobannonce, hvor Codan Forsikring søgte økonomer og ingeniører til at tage en IT-uddannelse og så blive programmør og lave sådan finansielle IT-systemer. Og det søgte jeg og fik, og der startede så min IT-karriere. Så jeg startede som programmør, systemudvikler, og var det egentlig både i Codan og i Danske Bank, og til sidst i KMD, hvor jeg så fik min første chefjob i KMD. Og hvordan var det? Var det noget, du gik målrettet efter, eller var det pludselig en tilfældighed, der bare opstod? Jeg havde ingen som helst anelse om, at jeg ville være en god leder. Men det var jeg. Og det er jeg. Men jeg vidste ikke, at jeg havde det talent. Jeg troede, at jeg var sådan nørd. Altså, jeg troede, jeg var programmør, og kunne sådan noget med IT. Men så havde jeg en chef, Jesper, som spurgte, om ikke jeg ville tage ansvaret for. Nej, først så bad han mig om at finde en god måde at lave noget organisationsudvikling på. Og sådan. Og så, han gjorde mig så til souschef, og så stod jeg lidt for at finde nogle gode modeller, nogle ledelsesmodeller og sådan lidt forskelligt. Det synes jeg var vældig interessant at finde ud af, hvad der rørte sig inden for ledelse på det tidspunkt. Og jeg hyrede nogle konsulenter, som var sindssygt dygtige, og som gav mig noget indsigt og noget træning i, hvad det vil sige at lede godt. Og de holdt nogle kurser for den afdeling, jeg var i, eller de var med til at holde nogle kurser, som altså bare stemningen og, hvad skal man sige, hele kulturen blev ændret sig fra den ene dag til den anden på grund af de her metoder. Og det blev jeg meget tæt på. Og Jesper foreslog så, at jeg fik personaleledelsen af nogle af hans folk. Så sådan startede det. På det sidste kursus, sidste kursusdag, vi havde, så ham instruktøren, som vi havde hyret, han havde sådan en talking stick med, og det var sådan en flad, lang sten, Som vi havde brugt under hele kurset til at have sådan nogle runder, hvor man kan tale uden at blive afbrudt. og der sluttede han kurset af med at sige, at det var sådan en afdeling på 30 mand, og jeg var bare den lille grønne Jesper Stingse der, ikke? Der piskede rundt. Og så sluttede han af med at sige, at jeg vil godt give den her sten til en helt speciel person, som har gjort en kæmpe forskel, og som jeg tror kommer til at få en helt fantastisk karriere. Og som jeg godt vil opfordre til at gå ledervejen. Og så gav han mig stenen. Og jeg sad altså... Jeg sad og kiggede rundt og tænkte,
hvem er det, han tænker på? Altså, ja, det var virkelig ikke mig, det var det virkelig ikke. Og derfor så ramte det sådan dobbelt stærkt, fordi jeg havde ingen forventning om det. Jeg kunne ikke se det hos mig selv, men det kunne han. Så ham og Jesper, de gav det der skub, der skulle til, for at jeg kunne tro på, at jeg havde noget at give andre mennesker på den konto. Det var stort. Jeg har stenen, jeg har sådan en skål med forskellige sten, som betyder noget forskelligt. Jeg har det med at samle sten, sådan når jeg oplever noget fantastisk, så må jeg finde et eller andet symbol, som jeg så kan gemme, så jeg kan huske det. Og den her sten ligger i den skål og har faktisk betydet enormt meget. Og det gav mig så meget blod på tanden, at jeg sagde, okay, så er det det, jeg vil. Og så har jeg så været fokuseret leder, kan man sige personalleder igennem en række år. Slutten af med specialisterne, hvor jeg var direktør i 3 år. Og det var en meget stærk oplevelse, også personlig stærk oplevelse. Og specialisterne er en lidt speciel virksomhed. Hvordan det? Ja. Hvad kan du prøve at forklare det? Ja, altså der er... da jeg sluttede, der var 55 medarbejdere, og 2/3 af dem havde en autismediagnose, eller har en autismediagnose, og resten var IT-projektledere, socialrådgiver og pædagoger. Og jeg var så leder for dem alle sammen. Og det at have en virksomhed, hvor det handler om at tjene penge, for at bevise, at nogle mennesker, man traditionelt set dømmer ude af arbejdsmarkedet, rent faktisk under de rette betingelser, kan bidrage mindst lige så godt, og samtidig bedre, med den opgave, de nu har. Det at have det, at prøve at få det koncept til at fungere, har været enormt stort. Og vi gjorde meget ud af, og det gør de stadig meget ud af, at sige, at det er en virksomhed, der skal tjene penge. Fordi at i det ligger der et enormt selvværd hos de ansatte med en autismediagnose. Fordi det har de aldrig prøvet før. De har aldrig prøvet, at nogen var afhængig af, at de mødte på arbejde, og de lavede deres opgaver ordentligt, og de opførte sig ordentligt overfor specialisternes kunder. Så det, at der er nogen, der tror på nogen, og nogen, der er afhængig af, at du faktisk leverer varen, er samtidig måske bare det, der skal til. Så egentlig, selvom jeg altid har gjort meget af, at pengene betød meget i virksomheden, så var det egentlig bare for at bevise, at det faktisk kan lade sig gøre. Hvis man tror på, og hvis man tør satse, hvis vi alle sammen tør være afhængige af hinanden, hvis vi tør lægge hånden på kogepladen, så lykkes det næsten bare, fordi vi siger, at vi tør. Og det er en lærer, som jeg tager med mig resten af mit liv. Det med at turde satse. Og så minder mange af de ansattes historie, vel også langt hen ad vejen, om din historie. De var dømt ude på forhånd. Og det er det typisk. Altså, når man har en mental handicap eller en personlighedsforstyrrelse, så er der ikke særlig mange, der tror på, at man kan noget. Og de fleste for os, det er vi gudskelov ved at ændre sig, men det har traditionelt været sådan, at de fleste får tilbudt en førtidspension, når de bliver 18. Det, jeg havde med mig, det var, at jeg vidste, at det kunne lade sig gøre. Altså, jeg vidste, og jeg ved, at hvis man tør... Der var nogen, der turde tro på mig. Og det har båret mig enormt langt. Så jeg kender den effekt godt nok til, at jeg vidste det her. Det kan godt lade sig gøre, hvis man gør det ægte. Altså, hvis man virkelig tror på det. For det nytter ikke noget, at vi lader som om. Det kan alle mennesker gennemskue, også mennesker med autisme. Og det er jo det, de bliver udsat for i de her forskellige beskæftigelsesprojekter. Nu lader vi som om, vi arbejder. Altså, det er der ikke nogen mennesker, der fungerer under. Heller ikke, selvom man har et handicap. Når man arbejder med en menneskegruppe, eller en personalegruppe, som blandt andet har det handicap, at de ikke mestrer de sociale spilleregler. Det gør også, at når man for eksempel ser en fejl i en vagtplan, eller at der mangler toiletpapir, eller et eller andet, så ringer man til direktøren. Fordi hvorfor, jeg mener, hun har da i hvert fald, hun taget på pengene, ikke? Og hun har magten til at ændre
fra det her fra 15 til 16 og så videre. Og det var bare, jeg var bare på i døgndrift. Min telefon ringede i døgndrift. Og jeg begyndte jo mere og mere at være optaget af måske også at gøre en forskel inden for, hvad skal man sige, min egen gruppe, altså de unge og dem på børnehjem, og jeg begyndte at holde flere og flere foredrag, og så sagde jeg så til Torkel, som er stifter af firmaet, at jeg bliver simpelthen nødt til at stoppe, fordi enten skal jeg gøre det her fuldt ud, eller også så skal jeg bare, eller også så knækker jeg på det, fordi at jeg simpelthen ikke havde timer nok i døgnet til det, fordi jeg havde også mine børn. Og jeg kunne bare se stille og roligt, at de gled mere og mere i baggrunden. Så jeg ville drosle ned. Jeg ville være rådgiver. Jeg holder meget af at være konsulent og være og coache og guide og inspirere og sætte i gang. Og så lære andre udføre arbejde. Og så tænker jeg, det er nu, jeg skal det. Det er nu, jeg skal bruge den viden, jeg har fået og ligesom leve af og få andre til at altså til at rådgive mere end til at være udførende. Og det startede rigtig godt i Sangberg Company, hvor jeg fik nogle sindssygt spændende opgaver, og jeg var en rigtig god mor. Jeg havde hjemmearbejdsdage, og jeg gik tidligt og så videre, og jeg synes egentlig hele efteråret her har det fungeret super godt, og Henrik, som ejer firmaet, og jeg, vi har løst nogle fantastiske opgaver, altså hvor vi har gjort en kæmpe forskel for nogle virksomheder, og det var rigtig sjovt og godt, og der var en god balance i forhold til mine børn. Og så pludselig en dag, så ringer telefonen, og så er det Karen Ellemanns ministersekretær, som inviterer på kaffe, og inden jeg fik set mig om, havde jeg jo sagt ja til at blive børnerådsformand. Vidste du, hvad hun ville, da hun ringede og bød på kaffe? Nej. Hvad tænkte du så? Jeg tænkte, hun ville høre noget om specialisterne eller sådan noget. Eller måske høre lidt om min barndom, ikke? Jeg ringede, fordi jeg tænkte, hold da op, jeg skal til kaffe hos ministeren. Jeg tror sgu, jeg spørger, om ikke Karen Kiesing, min gamle pædagog, må komme med, fordi vi skal da have en fest. Altså, hvor tit bliver man inviteret til kaffe hos ministeren? Og så ringer jeg til ministersekretæren og sagde, prøv at høre, altså, hvis det er det her med min barndom, så synes jeg, at vi skal tage Karen med, Karen Kiesing, fordi hun har mindst lige så stor en aktie i det her, som jeg selv. Det ville det godt tage et møde om en anden dag, men Karen, der var også nogle andre ting, hun sådan ville snakke med mig om, så, og så tænkte jeg, så kan jeg vide, hvad det kan være. Og så gik jeg hjem og talte med min kæreste om det, og så sagde han, det er da en eller anden post, du får. Og jeg havde bare sådan, hvad skulle jeg have gjort, siden at jeg ligesom skulle tilbydes et eller andet? Jeg er ikke engang medlem af noget parti. Så jeg var fuldstændig blank, men meget nysgerrig. Og jeg synes jo altid, det er sjovt at møde spændende mennesker. Og Karen Ellemann er faktisk en fantastisk spændende person. En meget, meget varm person. Og sjov. Men altså, hun inviterede til kaffe, og jeg kom, og så tilbød hun mig den her formandspost, som jeg havde en weekend til at tænke over. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg havde forestillet mig, da jeg sagde ja, men i hvert fald ikke det viser på en meget positiv måde, men altså, hvad jeg ikke har skulle tage stilling til. Der har sådan været dagens børnetema, ikke? Så har der været, hvad synes jeg om brugeranimeret børnepornografi, eller hvad hedder det, computeranimeret børnepornografi. Hvad synes jeg om vold mod babyer? Hvad synes jeg om mobning? I dag der har jeg skulle synes noget om, om det er okay, at det kun er kvinder, der bliver inviteret til forældremøde, eller om det både skal være kvinder og mænd, når man skal orientere om mobning. Og det har jo været så raffenland for mig, fordi jeg har en mening om rigtig mange ting. Men jeg havde ikke forestillet mig, at det var sådan, at jeg skulle ud og ligesom være dommeren på børnenes vegne fra dag til dag. Men det passer mig utrolig godt, fordi her, der jeg har en følelse af, at jeg kan virkelig tale børnenes sag. Og det, jeg ikke selv kan huske, og det, jeg ikke selv har oplevet, der har vi et helt fantastisk børnepanel på 1200 børn. Vi spørger om alt.
og så formulerer eller formidler jeg svarene for børnene. Og det er så stærkt, altså. Og jeg føler, at jeg er på en mission. Jeg tror, det var 1991, der underskrev Danmark FN's børnekonvention. Og det handler dybest set om børns menneskerettigheder. De er en lille smule mere skærpet i forhold til voksnes, de almindelige menneskerettigheder, fordi børn ikke på samme måde kan forsvare sig selv. Og jeg føler, at jeg er ude og vurdere de her menneskerettigheder hver dag. Og ser jo også, hvor det bliver krænket. Men jeg ser også, hvor Danmark er stærk. Altså, hvor vi har sgu et godt samfund for de fleste børn. De har et godt børneliv i Danmark. Og det er sjovt, og noget af det er både sjovt og inspirerende og utroligt lærerigt. Og noget af det, som er sjovt, det er, at jeg har nogle festlige diskussioner med mine børn derhjemme om det. Altså, hver gang jeg har skulle i tv eller skulle interviews omkring et eller andet emne, så har jeg spurgt mine børn. Hvad synes I? Og især mine to teenagepiger der på 13 og 14. De er så kloge. Altså, jeg har fået serveret så mange svar fra dem. Og det er ikke noget, jeg har været opmærksom på at snakke med dem om før. Altså, jeg synes ikke, jeg har været god nok. Det tror jeg måske mange forældre. De er sgu ikke gode nok til at spørge deres børn. Hvad synes I egentlig? Og de er så begavet. Altså, fordi en gang imellem, så kan vi andre altså ikke se skoven for bare træer. Og de har bare et klarsyn, ikke? Og de har en retfærdighedssans. De er ekspoleret, som os andre. Hvor vi sådan kan... Altså, vi kan jo se for og imod alt, så vi får aldrig givet et klart svar. De kan bare... Det der, det er klamt. Det der er i orden. Det der er bare slet ikke i orden. Og ham der... Han skal bare burse ind. Altså, og deres argumenter er jo klare og rigtige. Og det er enormt inspirerende. Altså, jeg synes, det er et nyt forhold, jeg har fået til mine børn. Og de synes også, det er sjovt. Og de synes også, de er på en mission. Fordi de ved godt, at vi er ude og kæmpe børnenes sager. Jeg har ligesom først skulle kæmpe mig ud af den der at være taber. Barnet, Lisbeth, og så prøve at blive proppet i et jakkesæt og stryge skjorter hver morgen, og sådan, og nu prøver jeg så at finde en balance, og prøver at finde ud af, hvad er så meget, fordi hvornår er det, der er balance i mit liv, og det er der ikke, hvis jeg er for meget i jakkesæt. Men det kræver vel også meget mere overskud, og det viser meget mere overskud at være sig selv. Det kræver tillid til, at folk gerne vil dig, selvom du kommer i slidte kobberbukser. Og det er jo det, jeg opdager. Altså, det er jo det, der er helt fantastisk i den her tid. Altså, at jeg tror mere og mere, at det... jeg går og bilder mig ind, at det er mere og mere Lisbeth, der er interessant, frem for det er mønsterbryderen, eller direktøren, eller børnerådsformanden. Altså... og det er altså 41 år, så det er altså på tide. Det er på tide at mærke det der, og hvis der er noget, hvis der er en dæmon, jeg har slæbt med mig hele vejen igennem min opvækst, så er det, at selvom jeg har en politikuddannelse, politikeksamen, selvom jeg har en god studentereksamen, selvom jeg har nogle børn, der fungerer godt, så har jeg stadig den der lille. Jamen altså, hvad vil folk egentlig mig? Altså, jeg er jo bare... Og på en eller anden måde, så begynder jeg at slappe lidt mere af overfor det. Og det er dejligt, fordi det andet liv der, det får man altså blodpropper af. Og skulle præstere max på alle fronter i livet.